Det er Lily, oh yeah, yes sir. Hvor var på det kort? Det var altså så. Nu var det er video, mand. Ja, vi har så Lily på banen her, og hun går i luften der. Det ser sådan rimeligt ud, det der, og der er lidt fingre i valsen, men det spiller, hun er ude. Jeg synes, du snakkede noget om en krydsstart, men der har vi så Claus. Bilerne kører forbi derude. Og hvorfor? Claus er godt ude. Og det ser ud som om det går super fucking godt. Perfekt. Hvordan var det? Okay, må jeg se armen i vejret så? Yes sir. Fantastisk. Hvad laver jeg? Ja, så var den der. Det er flot. Okay, så godt er går han hurtigt ned der. Lille spiral. Jeg tryk lige ned og røre med det. Nej. Ole. Og Carmen løber. Hvad bummer julen da? Og der er også udtid om natten og sol om dagen. Got some light Voilà, yes sir, voilà.